Halløj allesammen. Halløj, halløj. Det er første dag som YouTuber for mig. Vi skal se lidt af min crazy lifestyle, de ting jeg laver, når YK har tid til sig selv, dame og familie. Lad os starte med at se Cribble en gang. Ja, kæmpe stor. Det føles som til 40 grader. Alright. Okay, så er vi i køkkenet. Det her, hvor alt det gode mad, der bliver lavet. Jeg laver alt mad. Jeg laver burger, hotdogs, jeg laver thai-mad, jeg laver pære, jeg laver fisk, jeg laver pizza, jeg laver alt. Chef eller YK's house, det her. Whoops. Anyways. Take it through. My stew. Nu er vi inde i stuen. Hvad er det, I spørger? Det er fuglen Charlie. Fuglen Charlie? Vil du sige hej til YouTube? Hvad? Hvad er det? Det er Charlie, han er 8 år eller sådan noget, 7-8 år. Han skal nok blive en 12 år, hvis vi er heldige. Mm. Okay, og så har vi selvfølgelig Sandra, min kæreste. Hun var i byen i går. Ja, det er hende, der snorker. Det, der nok ender med at komme til at ske i dag, det er, at Sandra selvfølgelig vågner op snart. Klokken den er ved at være 12. Jeg har skrevet med min søster om at tage ud og bade på Bellevue Strand. Meget spændende. Måske nok, vi cykler derhen. Jeg bor i Vandløs, så der er en lille tur. Men altså, konen derinde har jo ikke nogen cykel, så det skal vi lige finde ud af en gang. Jeg er på et kaffemarathon. Marathon. Min morgenritualer kan jeg lige fortælle lidt om. Og jeg laver en stor kop kaffe til at starte med. Sætter jeg mig ellers i min vindueskarm og bare sidder og hører musik i sådan 4 timer. Jeg laver musik sammen med Lion Jairus. Anyways. Indtil videre så har jeg brugt de sidste mange weekender på at være bartender. Min kæreste er ude på... Vi elsker 90'er-tallet. Vi simpelthen elsker 90'er-tallet. Vi elsker 90'erne. Wow, jeg mumler. Mad jeg spiser om morgenen, det vil typisk være ananas, melon, yoghurt, og det skulle nok meget gerne være det faktisk. Jeg er sådan den der type, der spiser morgenmads ting om aftenen, altså havregryn, og jeg spiser krydderboller med chokolade. Og jeg spiser krydderboller med ost og syltetøj. Sandwiches, whatever, switch on. Anyways, al den snak om kaffe fik mig selvfølgelig til at fik lyst til at lave en. Jeg vil aldrig bruge den her. Bistandskaffe, det her. Kaffe crema. Neske kaffe crema. Bare den er fucking stærk, den her. Jeg har en latte-maskine her, jeg mangler bare kapsler til den. Der er sådan en ting her, der pisker mælk, så den bliver fucking varm. Latte eller YK. Nogle små glas her. Det kan jeg ikke. Kaffeglas, der følger med til den der maskine der. Fuck ja. Det er sådan, min krop har det, når jeg ved, drikker ikke så. Okay. Spørgsmål, du må gerne være mælk. Ups, det var næsten det hele. Fuck. Ups, fuck, jeg var. Whoop, fuck. Ad, den hele ude. Kaklet. Ad, what the fuck. Okay, whatever. Så er vi på vej til Bellevue Strand. Hvordan har du det? Så er vi officielt udenfor, hvor man kan høre, hvad jeg synes på mobilen. Jeg er tømmermænd. Tømmermænd? Ja. Det her det vil være motorcyklen, jeg skal køre på. Turen starter her i Vandløse, så går den mod igennem. Jeg følger Tuborgvej, det var det, jeg vil sige. Jeg ringer til Sandra, så møder jeg hende på Klampenborg station. Fucking meget modvand. Når jeg kommer ud til havet. Nu er vi på vej i Netto for at købe nogle supplies til vores tur. Må jeg ikke det? Hvorfor? Fordi jeg tænker mig at købe smøger. Skal du have smøger? Ja. Jeg har sådan nogle smørmønter der i min taske. Ja, jo. Lad mig jo. Tak. Skal du også have en? Skal vi ikke bare dele den? Dele den? Jo. Det er bare fordi, jeg var tørstig på cykelturen. Men vi kan godt dele den. Ja. Basically følger jeg bare 21'eren all the way. You go out, I'll be back. Så ligger vi her på... Bellevue Strand. Min søster og hendes veninde Karen, hun er lige, de lige hoppet i vandet. Damen, hun er lige på toilettet, så nu ligger kong Kristus sgu bare soler sig. Det ligner snot. Fact om mig, jeg bliver sulten hver anden time. Det er forskelligt, men i hvert fald sådan en halvanden time skal der, kan der godt gå imellem, jeg har spist kæmpe mølse. Der var bare sådan en creepy mand, der stod sådan og creepede den over. Min søster og hendes veninde Karen, sådan der helt nøgen og var sådan lighter. Og blev med at komme tilbage og var sådan, nu må du ikke få mere ild. Så hvis han kommer tilbage, så skal jeg...
Ja. Point lost. Det er bare sådan der, jeg elsker at bade, jeg elsker at lave sådan saltus og sådan noget shit. Men jeg må meddele, at jeg er ikke super vild med sand, altså sådan ikke fordi jeg hader det eller noget, men sådan, jeg hader det faktisk. Men vi har fundet noget cirkel her-agtigt, hvor det egentlig bare også har det. Lad os se på det der. Hør noget musik. Det er koldt. Wow. Ah. Er du klar, jeg spoiler lidt på dig? Nej. Bliver du sur? Jeg bliver fucking sur. What? Nu er jeg hjemme lige pludselig under i år. Jeg står i et studio, eller hvad er det? Det er faktisk bare et eller andet i min stue. Men anyways, jeg skulle kede, at jeg ikke lige fik noget at sige, hvordan der var ledet i går. Det var jo lidt en fail, når det skulle være day in life, at jeg så skipper aftenen fuldkommen. Så derfor gør jeg det her om morgenen. Så nu er jeg fra en morning to morning day in life. Basically lavede jeg vi tacos, Mexican food. Det var super delicious, endte vi med at sove super sent, sådan noget scary tactics og nogle scary ting. Det, der skal ske i dag, det er, at jeg skal i studio med Lia. Og så klokken 7.15 i morgen, der skal mig og Sandra mod Helsingborg for at arbejde som bartender igen her. Guess what? Mig og Sandra, vi skal til Sevilla. Oi. Så vlog video derfra, 100%. Så stay the tuned. Ej.